I dag var en stor dag i Billund. Det nye Lego-house blev indviet. Det er et hus, der hylder legen. Og det gjorde dagens store taler også, da hun indviede det nye hus. In fact, children have the right to play. God aften. Ja, børn har ret til at lege, sagde kronprinsesse Mary. De bliver bedre problemløse, og de opdager deres egne følelser, når de leger, sagde kronprinsessen blandt andet. Det nye hus spænder forventningerne godt op. Det er bygget som en stabel af 21 overdimensionerede Lego-klodser, og indeni er der brugt 25 millioner klodser. Lego-folkene regner med, at det vil trække 250.000 betalende gæster til Billund i det første år. Sammen med deres børn deltog, som nævnt, både kronprinsesse Mary og kronprins Frederik i dagens åbning. Der var inviteret pressefolk både fra Danmark og fra mange udenlandske medier, og kronprinsessen holdt åbningstalen. Visiting Lego House will be an experience for young and old, and a gentle reminder of the importance of play and activity in our lives. Thank you. Ja, det nye hus hylder legen, som kronprinsesse Mary sagde her. Og jeg skal godt sige, at der er Lego på en måde, som du aldrig har set det før. I dag bliver det hele taget i brug, som nævnt med kronprinsefamilien i spidsen. Der var lige omkring 10 minutter i 3. Kronprinsesse Mary åbnede officielt det helt nye Lego-hus. Og sådan ser det ud. Et sprit nyt vartegn lige i hjertet af Billund. Og det var det, og ikke mindst det, indeni de kongelige kom for at se på. Vi fik Legos bestyrelsesformand til at tage et Lego-bad. Det er sværere, end jeg havde regnet med det her. Jeg er utrolig lettet over at være kommet så langt. Det har været for mig personligt 8 år, det er halvdelen af min tid i virksomheden, hvor jeg hver uge egentlig har beskæftiget mig på en eller anden måde med det her projekt. Og nu er det lige pludselig færdigt. Det er et meget specielt øjeblik. Lego House bygger i alle henseender på klodser, og klodser og mere til. Men hvad handler det her om? Ja, altså klodser, man sætter dem sammen, så bygger man. Man kan også gøre noget andet. Man kan tage den her for eksempel. Det er en fisk. Og så tager vi fisken og kommer den ind i det her maskemekaniske apparatur og får den lige til at høre. Så tager man et billede. Den scanner. Så skal den lige have nogle øjne. Så en øje der. Og den skal lige have et smil. Trykker der. Bum. Så er fisken klar til at komme ud herover. For den døde fisk lavede klodser. Nu er den levende. Det er rigtig vigtigt at være til stede i den digitale verden, for det er der børn også er. De vil stadigvæk rigtig gerne lege med det fysiske, og jeg tror aldrig, at den fysiske lege går væk. Men det er også vigtigt, at når de så leger fysisk, at de leger med vores lege. Mens den officielle indvielse fortsatte, så vendte de lokale udenfor. Jamen, jeg har jo set billeder og sådan noget fra de brochurer, der blev sendt ud. Jo. Ja, og det spændende. Synes jeg. Det synes jeg i hvert fald. Vi skal du ind og se det? Måske. Jamen, det skal vi da. Det blev stjernearkitekten Bjarke Engels her fra firmaet Big, der i sin tid fik opgaven med at tegne Lego-huset. Han siger selv, at det her er hans største mesterværk. Det er 10 år siden de første tanker til det nye Lego-house blev tænkt af Kjeld Kirk Kristiansen. Så dels ville han gerne ligesom skabe et hjem for Lego-klodsen i Billund, men dels så kunne han også godt tænke sig ligesom at være med til at revitalisere Billunds centrum. De næste mange tanker blev derefter tænkt af arkitekten bag, Bjarne Engels. Vi startede helt klart med tanken om, at uanset hvad vi lavede, så skulle det kunne laves i Lego. Og det lykkedes. Congratulations to Kjeld with your new house. De 21 hvide klodser stablet oven på hinanden og med facaden dækket af tegl, ligner, at hele bygningen er bygget af Lego-klodser. Du kan både se Lego-huset som værende en stabel af Lego-klodser, som har 8 ovenlys, som er runde, som ligner en Lego-klods fra luften. Lego House har allerede fået stor international opmærksomhed netop på grund af husets arkitektur. Andre steder så smelter de her Lego-klodser og danner amfiteatre og trapper, hvor man kan sidde udenfor. I huset finder man blandt andet 3 restauranter, et museum og 4 oplevelseszoner inddelt i farver. Når man bevæger sig rundt og kigger fra det ene rum til det næste, så tror man faktisk, at rummene er i forskellige farver. Men der er hvide vægge og hvide lofter overalt, så det er faktisk genskinnet fra alt indholdet, som skaber farven. So here we are today. Så det var en glad og stolt arkitekt, som i dag var med til åbningen. Det nyeste Lego-sæt i samlingen, som er Lego-huset i Lego, som jeg ser som kronen på værket, i hvert fald i min karriere. Måske den højeste ære, en arkitekt kan få, det er at blive udødeliggjort i Lego. Ja, og hvem tror du, der havde en rigtig god dag i dag også? Det havde Billunds borgmester Ib Christensen. Han regner nemlig med, at det nye hus her både skaber vækst og nye arbejdspladser.
Vi får flere turister trukket ind i midtbyen, og det har selvfølgelig en positiv virkning på vores handelsliv, og det håber vi, det blomster som aldrig før. Det trænger de også til med de tre års genvordigheder, der nu har været med byggerådet inde midt i byen. Så jeg er helt sikker på, at det her det er noget, der gavner byen. Det gavner vores turisme. Janne Laybird, sådan en ny international attraktion i Billund her. Er det kun til glæde for Billund, eller smitter det af på hele vores del af Danmark her, hvor vi bor? Det er jeg sikker på får en fantastisk afsmittende effekt. Man kan jo sige, at først og fremmest er det et meget, meget ambitiøst projekt, som Billund Kommune satte sig for sammen med Legofonden tilbage i 2012. Og det, at man dengang sagde, at vi vil være børnenes hovedstad, ikke bare for Billund eller for Region Syddanmark eller Danmark, men rent faktisk for hele verden, det er jeg sikker på, at vi kan vente os rigtig meget af. Hvad kommer det til at betyde for hele Syd- og Sønderjylland så? Ja, det kommer jo lidt an på, hvordan man vælger at kigge på det. Man kunne jo tage sådan en lidt mere distanceret holdning og sige, ja, det var jo godt nok voldsomt ambitiøst, det er ikke særlig jysk. Men man kunne også vælge at sige, at i stedet for at sigte lavt og nå sit mål, jamen så har man i virkeligheden sigtet efter stjernerne her. Og den kombination af at ville noget internationalt, men med en meget, meget høj både integritet og faglighed og fokus på, at det her skal både være sjovt, men vi skal faktisk også lære noget af vores besøg i Lego House. Jamen, det passer enormt godt med de andre attraktioner, som vi også har set skyde frem her de seneste år tid i Region Syd. Og hvad tænker du, er det nogle gange, hvem tænker du på der? Jeg tænker især på det seneste skud på stammen, der har jo været Tirpitz. Vi havde Vadehavscentret, der åbnede tidligere på året også, og begge steder også med en fantastisk arkitektur, som i sig selv er en attraktion. Men det komplementerer i virkeligheden også oplevelser, som man allerede har designeret som i verdensklasse, nemlig vores tre verdensarvssteder i Region Syddanmark, Nationalpark Vadehavet, Kongernes Jelling og Christiansfeld. Vi har også Danfoss Universe, og jeg kunne næsten blive ved, men det er i hvert fald kernen, kan man sige, af attraktioner i vores region, som til fælles har det formål at gøre os klogere samtidig med, at vi har det sjovt. Så det er turisme med indhold, er det det nye? Det er i hvert fald det, man hver især har satset på, og som jeg jo synes, når man kigger på det sådan fra et regionalt og dansk perspektiv, at vi skal være rigtig stolte af. Fordi der er virkelig indhold i de her steder, og det er også steder, der gør, at man har behov for at komme igen. Det er med andre ord ikke noget, man skal lokkes til som turist, men noget, man skal inviteres ind og se med stolthed i blikket og vises rundt og gøres nysgerrig på både natur og kulturarv, og selvfølgelig også det, at man kan lære at blive kreativ gennem legen. Janne Leibert, tusind tak skal du have.